Velkommen til Tæt på Randers. I dag der skal vi ud og løbe med Vi løber i Randers. Og til det der skal jeg have et lånligt hjælp. Hvor langt er det, vi skal løbe i dag? Jamen, vi skal løbe 5 km. Så det håber jeg, at du har trænet til. Nej. Normalt så vil jeg anbefale dig, at du kunne tage med vores vandrende pinde, vores gårdhold, eller vores løbeskole, som vi har kørende. Fedt. Men eftersom du kommer for at løbe, så regner jeg med, at vi ser, hvordan det går. Ja. Vi har jo et fint klublokale her, vi har fået lov til at bruge i kælderen af Dansk Fitness. Det kunne jeg da godt tænke mig at vise dig. Ja. Her har vi kaffeholdet. Det er de 2 løbeskoleværter. Hej. Og herinde der er vores gårdværter. Ja. De vandrende pinde. De vandrende pinde simpelthen. Hej vandrende pinde. Vi skal have i t-shirts. Hvad med t-shirts? Er det en, du vil have tilbage, når jeg har svedt den godt til? Nej, det er din. Er det min nu? Ja, altså det er det første, der sker, når man kommer herned som ny, det er, at man får en orange t-shirt, så man kan være med i fællesskabet. Det er lokale virksomheder, der har sponsoreret den gavmild, så du kan finde nogle forskellige logoer på, alt efter hvem det lige er, du har været heldig at arve trøje fra af firmaer. Det er også det, der gør, at vi kan bygge det her klublokale op. Det var jo bare en kælder, så alt det er noget, vi har fået. Altså alt, der overhovedet er hernede, det er gratis at deltage, og det er kun frivillige sjæle, der hjælper mig med det her, med at få det til at løbe rundt. Til lige om lidt. Kommer til at sige fuck mange gange på den her tur. Fuck. Hej! Hej! Og velkommen til. Er der nogle nye med i dag? Afstand. Håndsprit, når I kommer tilbage til kaffen. Du skal huske at trykke det ind på sit ur, ellers så har man ikke løbet. Kæft, jeg ligner lidt idiot. Der var lige tekniske vanskeligheder. Ja. Jeg er på vej. Prøver rigtig meget at mødes normalt. Men lige den her tid, der har vi fokus på, at der ikke bliver for meget flaskehals, så vi prøver lidt at sprede os. Ja. Jeg er så lidt imod vores normale koncept, det der sker nu. Ja. Fordi det handler rigtig meget om fællesskab og være sammen og en masse high fives og krammer. Og Ja. Hvad satan, han snyder. Du snyder. ja. Går det fint? Ja. Har lidt metalsmag i munden og lidt presset, men Det bliver kun værre. ja. Vi er kun begyndt jo. Kører der i 5 kilometer. Hold da kæft. Jamen, så er vi jo en 5. del. Det er vi nemlig. Kan du følge med? Må lige se. Der er nogen, de starter på løbeskolen. Det er jo ved at være 4 år gammelt det her. Ja. Så nogen, vi havde på det første løbeskolehold. Men de ligger jo og løber maraton nu. Hold da kæft. Og nogen har ikke de ambitioner, men det var lidt træk på. Skal vi lige? Er du okay? Bare fortsæt ud mig, så kommer jeg tilbage. Ja, nej. Så, Lyst til at blive her. ja, jeg synes, det er et flot sted. Ja. Har du set Patrick? Han er omme ved broen. Han snyder genvej. Han snyder, gør han. Er du klar? Ja. Okay. Jeg er lidt rød i hovedet. Altså vi er 12, som lægger rigtig meget energi og tid i det, og så ind ud over det, Ja. er der jo også en masse, som ikke er officielle værter. Ja. Men som så kommer de lige og har bagt en kage og... Ej. Fuck. Vi har mistet en mand. Patrick, vi skal hjem til kaffen. Ja. Du får øl, hvis du snart begynder at løbe. Du skal ikke være så betjent til den slags. Så skal det med lov for Patrick på løb. Okay. Skal det Patrick? Jeg tror, de har opgivet og vil tilbage. De har altså sat sig med kaffen. Sagde du godt kunne løbe den sidste halve kilometer? Nej, kun en halv kilometer her. Hvad kæft, mand? 5 kilometer ude i en strækning. Velfortjent. Det har været super fedt at være med ude og løbe sammen med jer. Mega hårdt. Jeg kunne godt forestille mig som ny løber, at man tænker, 5 kilometer, jeg løber ikke så stærkt, og så ser man alle, der bare løber. Men så er det jo fedt, at der rent faktisk er mange, synes jeg, der kommer sådan tilbage. Det går jo rigtig meget op i, at bagerste mand altid, at de hurtigste, de altid løber tilbage til bagerste mand.
Der var lige noget med kameramændene i dag, de gav sgu op. Det gjorde de. De kunne ikke blive ved med at løbe tilbage til det tempo der. Det kan jeg godt forstå. Beklager, Patrick. Det her, det var tæt på Randers. Vi løber i Randers.